Hej fisk! Så blev det februar måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Ønsker du at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du smide mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, den er til fisk, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din måne og ascendant, fordi nogle måneder vil den altså, de videoer altså resonere bedre på dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så vil jeg gerne benytte lejligheden til at give et særligt tak til Energiernes Hus i Auning for det smukke arrangement, som de stod for her i januar måned, hvor jeg var oppe og brillere mig med min tarotkort. Kender du ikke Energiernes Hus, så gå ind på Facebook og tjek dem ud. De hører til i Djursland, og det er nogle fantastiske lokaler, som de har fået bygget op. Når det så er sagt, så synes jeg, at vi skal komme i gang. Og det første kort, jeg har trukket til dig, det er stemningen lige nu. Hvad er det, du skal være opmærksom på? Og det, du skal være opmærksom på, det er, at det er ligesom om, at du føler, at tiden er ved at rende fra dig. Tiden er i den grad i fokus. Måske er du bekymret for en deadline, om du nu når tiden, tingene til en tiden, om du når at få afleveret din opgave til tiden. Om du når de ting, som du har planlagt til tiden her i februar måned. Det, der også er i fokus, det er dit tredje øje. Det er alle energierne fra universet. Det er det her med at sætte dig selv i fokus og mærke efter og lytte. Hvad er det, din intuition fortæller dig? Hvad er det, du mærker? Det handler også rigtig meget om og se lyset og se de muligheder, som bringer sig. Der er ligesom der er særligt fokus på to cykluser her i februar måned, som du er ved at få afsluttet. Og det er altså de er påvirket af tiden. Så find ud af, hvordan tiden har en effekt i dit liv lige nu. Men du er knivskarp. Du er velovervejet, men du beskytter dig også meget. Altså, det er ikke hvem som helst, som får lov til at komme ind under din kappe, som får lov til at komme ind over din dørtærskel på hjemmefronten, fordi energierne har været lidt urolige i forhold til fisken her den seneste periode. Men det ændrer sig. Det ændrer sig i den grad her i februar. Fordi det første kort, du har fået, det er 8 bærer. 8 bærer handler om at flytte sig, fordi der er noget, der ikke fungerer. Så find ud af, hvad er det, du flytter dig fra. Når vi taler om bærer, så handler det om bærer, rumme og container. Det handler om noget følelsesmæssigt. Så der er altså noget følelsesmæssigt, du distancerer dig fra. Du er på vej videre ud i universet. I det her tilfælde, der ser vi en skikkelse på vej op af trapperne, og han er altså klar til at kaste sin kærlighed på nye eventyr for at finde ud af, hvad han ligesom skal fylde i hans bære. Det føles måske lidt som modvind i starten, men det er kun fordi han ikke helt er i kontakt med sig selv. Så det her med at du skal virkelig, altså opgaven til fisken her i februar måned handler virkelig om at mærke efter og føle, gør jeg nu det rigtige, af de rigtige årsager. Har du hele din sjæl med, når du siger ja, eller når du siger nej til et projekt? Hvilket bringer os videre til det næste kort i rækken, fordi du har selvfølgelig fået to mønter. To mønter handler om en mulighed, og det handler om at veje sin valg. Og to handler om økonomi. Så der er altså ligesom, der er nogle beslutninger, der skal træffes, som påvirker din økonomi. Måske er det nye projekter på arbejdet.
Måske er det i forhold til en ny stilling, måske er du blevet headhunted et nyt sted. Skal du nu sige ja, eller skal du blive der, hvor du er nu? Alt i alt handler det om at finde din indre tiger, eller tiger, det er ikke en tiger, din indre uld, at finde din fighter. Og gå på mod, og det handler rigtig meget om at stole på dig selv. Det jeg virkelig mærker, det er det her med, husk at trække stikket. Husk at være til stede i nuet, og husk lige, når du sidder om morgenen og drikker din kaffe eller te, eller hvad du får, hvad du laver om morgenen, når du står op, inden du går på arbejde i skole, eller hvad du får tiden til at gå med, og mærk efter, hvad for en retning er rigtig for dig i dag. Fordi det handler rigtig meget om energi, og det handler rigtig meget om balancer. Vi ser en mand, der står ude i kulden, ude i sneen, hvor det er koldt, men han er varm indenfra. Så du er fuld af håb, og du er fuld af kærlighed inde i dit hjerte. Husk ikke at blive, eller vær opmærksom på ikke at blive udnyttet i den proces og med de store følelser, som du har. Det næste kort, du har fået, det er tre mønter. Tre mønter handler om teamwork. Det handler om samarbejde. Det handler om at få noget til at fungere i samarbejde med andre. Så det kan være i forhold til en familiesammenføring, hvor der er flere familier, der skal finde ud af, hvordan puslespillet hænger sammen. Det kan være i forhold til arbejdsprojekter. Det kan være, at det er et nyt arbejde, du skal starte på, hvor du skal gå sammen med nogle andre kollegaer om at løse en opgave. Det kan også være et skoleprojekt, hvor det kræver din koncentration og evnen til at gå ind i den her gruppe med åben sind. Når vi har tre mønter, så handler det om at komme med din mening, men det er også rigtig vigtigt at lytte og give plads. Det er rigtig vigtigt for hele sammenhængen, at der er ytringsfrihed og rummelighed. I det her tilfælde, der ser vi en mand række et bære ud til de to andre på den anden side af stenen. Så vær eventuelt den første til at tage initiativ til et godt samarbejde. Magikeren kommer og skaber lidt magi over situationen. Han hjælper dig med at bringe alle energierne i balance igen, hvor der før har været ubalance. Vi har de røde blomster hernede foran, og blomster handler om selvudvikling, så du er altså i en blomstrende periode, hvor du virkelig sætter dig selv i førerlyset, og det er dig, der tager styringen over dit liv. Du bliver bedre til at sige fra og til her i februar måned, men du bliver også bedre til at indgå aftaler, altså samarbejdsaftaler. Du bliver bedre til, fordi du bliver bedre til at få formidlet, hvad er det, du ønsker i forhold til et samarbejde med andre mennesker. Så find ud af, hvordan det resonerer på dig. Det sidste kort, jeg har til dig, det er sværdenes S. Sværdenes S kommer med sejr, kommer med med nyheder til dig. Du er stærk, du er dygtig til at formulere dig, og du er rigtig god til at formidle tingene på en blød og mild måde, men stadigvæk en meget konkret måde. Når vi taler om svær, så taler vi om vores tanker, vi taler om det her med grænsesætning, vi taler om det her med den måde, vi formidler verbalt de tanker, som vi har. Og der er du altså virkelig, virkelig skarp. Så du er en god leder her i februar måned. Er du virksomhedsejer,
så er det et rigtig godt tidspunkt at gå ind i samarbejde med andre virksomheder på, eller skabe nogle samarbejdsrelationer, fordi det vil du virkelig nå, det vil du virkelig få succes ud af. Men alt i alt, så bliver det en måned, hvor du er fuld med energi, hvor du hænger lidt i tidsrammen, altså tid er virkelig i fokus i februar måned. Så husk at være opmærksom på at gå tidligt i seng, så du ikke sover over dig, for det kan godt fremkomme her i februar måned, at tingene bliver lidt forjaget, fordi du er lidt bagefter med med de ting, du skal nå. Tag en ting ad gangen. Planlæg dig ud af det, så tiden ikke kommer til at styre dig, og du bliver sjusket i den her proces. Det er et godt råd fra mig til dig. Det sidste kort, jeg har trukket til dig, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på her i februar måned, og du har fået en dolomit. Vær stærk i din tro. Et positivt udfald kræver, at du fastholder en positiv tankegang. Så igen, i forhold til sværdenes S, der er fremgang, der er positiv udvikling til dig, og det handler rigtig meget om, hvad er der herinde i dit hoved, tænk positivt, så kommer der en positiv, happy ending på situationen. Kære fisk, det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Jeg ønsker, du får en helt igennem fantastisk februar måned. Tak fordi du kiggede med. Vi ses igen i marts. Hej hej!